Hej så YouTube, det er Nachi her. Det her det er en lille velkomstvideo. Og jeg har valgt at starte den her nye kanal, som hedder Nachi. Dem jeg nok mest vil komme til at spille med, det er H, min gode ven, og Jakob, min gode ven. Som sidder med over Skype. Ja, og H han sidder ved siden af mig også. Du kan lige sige hej H. Og på min kanal, der vil I kunne se, hvem begge er. De har begge hver deres kanaler. Og begge har flere subs end mig. Jeg har bare flest. Jeg har 77. Ja. Men dem må I meget gerne subscribe til. Ja. Og ellers så skal I bare nyde mine videoer, like, subscribe, gør hvad I vil. I kan dele det med jeres venner. I må gøre hvad I vil, for satan. Bare husk, like og subscribe. Altid, altid, altid. Og der vil måske komme noget mest Minecraft, men der vil måske også komme FIFA på kanalen. Måske også nogle Steam-spil som Team Fortress 2 og sådan noget. Men ellers kan I bare skrive i kommentarerne, hvad I gerne vil se mig spille. Så skal jeg nok prøve at se, om jeg kan få det spillet. Ellers så kan jeg også komme til at spille sådan noget som Pixelmon og Tekkit og ja. Ja. Og de fleste af mine videoer kommer nok til at være sammen med H og Jakob, og nogle gange hver der af dem. Men altså ja, jeg håber vi kommer til at lide mine videoer, og nu bliver jeg lige slagtet her. Og der er Jakob. Og vi er ikke et team lige nu. Det er den klamme hund. Og ja. Men det var ellers det. Vi ses i næste video. Hej hej. Hej hej. Ja, vi ses. Ses næste gang. Næste gang. Vi ses. Ja, vi ses næste gang. Hej hej.